gøre noget i eneste gang, som alle andre mennesker gør. Hvad? Kan du ikke? Du er ikke til skid, mand. Fanden er ikke alt for noget. Tænker kun på dig selv, gør du. Forsvinder du herfra. Det betyder ikke en skid for mig. Tænk det! Hvad siger du? Well, hey, that's